Jeg hedder Lukas, og jeg arbejder hos GoBoat. Her bag mig der kan vi se vores servicekaptajn, Søren. Og han er ude og inspicere og sørge for, at I alle sammen har det godt. Her kan man se kanalrundfarten, og det er en af de hurtige trafikanter. Det er super vigtigt, at vi ikke bryder deres rute, så derfor er det os, der skal vige for dem. Der er mange både, kajakker, havnebusser og kanalrundfarter i havnen, og derfor er det vigtigt, at alle tager hensyn. Ligesom i trafikken skal du derfor altid holde til højre.